Brian, komm hier, ne? Hvad fanden er det, du har lavet på den bil? Skiftede støddæmper. Er du sindssyg, dreng? De gamle kunne snikt have klaret 1000 km mere, hvis de bare lå i olie en nat. Jamen, der stod støddæmper udskiftet. Sådan en flab skal ikke komme og lære mig noget. Se at få renset de gamle støddæmper og sat dem på igen. Jamen, der bliver betalt for nye. Og de gamle er smidt væk. Nå, den fortjeneste skulle ellers have betalt din ugeløn. Du må lære fiduserne. Fiduserne.